Patrick, pæn god dag, og tak fordi du gerne ville komme i dag. Det er fantastisk. Det betyder rigtig meget. Jeg har prøvet at følge rigtig meget med i din boksekarriere og alle de her ting. Så det var rigtig, rigtig, rigtig godt. Og endnu en gang mange tak. Patrick, hvis vi kigger på Floyd Mayweather, Conor McGregor, der har været meget snak om, at de skulle op mod hinanden i ringen osv. Hvis de kom op i ringen mod hinanden, hvem tror du så, der vil tage titlen? Jamen, det ville Floyd Mayweather helt klart. Altså, Conor McGregor, han er god i UFC, og du, der skal nok bare holde sig til, fordi han møder bare the king of the ring, ikke? Floyd Mayweather, som er 49-0, og altså, han er top med poppen, ikke? Så at Conor McGregor, han skal kunne udvikle sin boksning så meget til, at han kun skal kunne bruge den, og så gå ind i boksningen, det kommer ikke til at ske. Så det er måske bare talk for Conor McGregor? Det er nok talk. Du ved, han tror selvfølgelig på sig selv, at det skal man også gøre. Men jeg tror bare ikke, han har en chance imod Mayweather. Okay, absolut. Og det med at tro på sig selv, det er klart, du har bokset i mange år nu. Hvad er din motivation til at bokse? Hvorfor begyndte du overhovedet i starten? Jeg startede med at bokse, fordi jeg var en smule overvægtig. Og så fordi jeg havde et meget iltet temperament. Du ved, jeg er lidt rødhåret, du ved, det ligger lidt i generne, og vi er lidt hisse i Reinhardt-klanen, ikke? Så du ved, jeg prøvede fodbold, og der lå vi bare at slås på græsplænen, og så prøvede jeg svømning, og det kunne jeg ikke, og så prøvede jeg håndbold, og det var det samme, der bare skete om igen. Ja. Så blev vi taget med til boksning, og du ved, det fungerede bare rigtig godt for både for mig og min bror, ikke? Så vi begyndte sammen der, da vi var, jeg tror, det var 11 og 9 år, ikke? Sådan bare hængt ved siden. Hvordan, inden din kamp, altså, og inden træning, som man har haft en dag, som har været lidt ikke så lang eller hård og alle de ting, hvad gør du mentalt for at blive klar til en kamp? Altså, når man skal sætte sig op til en kamp, så er der jo sådan en proces, som sker hver gang, som man kan dele op i tre næsten. Du ved, der er op til kampen, og så er der vejningen, og så er der selve kampen. Og du, processen op til kampen, det er den hårdeste periode, man på nogen måde kan have. Fordi du ved, det er bare konstant træning, diæt og pasning og pleje af sig selv i virkeligheden. Ikke? Og så kommer der indvejning, hvor du skal skære lidt muskler fra og lidt væske fra, som i virkeligheden kan være rigtig hårdt, når man skal smide mange kilo. Og så kommer kampen, som ligesom topper det hele, hvor de måneders forberedelse og din indvejning, det samler sig til en stor eksplosion, som ligesom skal vises i ringen. Ikke? Ja. Og det er den måde, som du ved, kamp, der, processen er op til en kamp. Ja. Så det hårdeste, vil du sige, det er den første del af det? Altså jeg synes mange gange, at optakten og vejningen, det kan klart være, det kan være en dealbreaker for rigtig mange. Fordi kampen, den kan nogle gange være mindre hård end de sparringer, man har haft mod andre bokser. Så ja, de to første dele mange gange hårdere end selve kampen. Klart, klart, klart. Og hvad så med under selve kampen? Hvordan mentalt, hvad bliver man nødt til at tænke for at kunne slå igennem? Det er jo klart, man skal slå fysisk, men man skal også kunne slå igennem psykisk også, ikke? Men for eksempel, når du kommer op i kampen, så har du din modstander foran dig. Og så gælder det om hurtigst muligt at lure ham af, lure hans svagheder af og hans styrker. Og ligesom mærke og føle, hvor hårdt slår han, og hvad sker der, når jeg rammer ham sådan her. Og det bruger man en omgang eller to på lige at måle igennem. Ikke? Og så skal man bare hele tiden tænke, at jeg skal være hurtigere, jeg skal slå hårdere. Og jeg skal bare blive ved med det her, hvis det føles rigtigt. Og det er sådan lidt en tankegang, som jeg selv bruger. Ja. Til at man skal hele tiden være over sin modstander, og du skal hele tiden være kontant og afstraf. Ligesom hvis man nu er absolut. Absolut. Og hvad så, hvis det ikke går efter planen? Så må man tænke over en ny plan. Altså, så der er, hvis det ikke går efter planen, og du føler, at det hele er lort, så bliver du nødt til at prøve noget nyt. Fordi du kan ikke bare stå... Altså, boksning, du kan ikke spille boksning. Du bokser boksen, ikke? Du ved, ligesom du kan spille fodbold og du kan spille håndbold, men her der bokser du altså. Fordi det er en mod en, og det er ikke en sport, hvor du går ind og tænker sådan der, det er fedt. Ja. Når man går ind der i ringen og tænker, man får lidt tæv, og du tænker, fuck, så gør lidt ondt. Du ved, så du... Altså boksning, der skal du bare... Du er den ene vej, ikke? Så prøv en ny vej. Og hvis den ikke virker, så en til. Altså, man kan ikke tænke på, at man må give op.
Og det er også det, der er med det, men det er jo ikke en mulighed at give op. Det er en mulighed at give op, men det er jo det, man træner sig selv til ikke at gøre. Ja. Så det kan jo virkelig også en mental styrke. Hvad vil du sige, jeg tror personligt på ens opvækst, det mange gange former den person, som man nu er i dag. Du voksede op i Albertslund, sammen med din bror og så videre og så videre. Hvordan har din opvækst formet dig til den, du er i dag? Jeg synes, min opvækst, den har gjort mig den her, altså det har helt klart gjort noget ved en, jo. Og de ting, der sker i ens liv, de sætter spor på en, og man lærer af sine fejl, og du ved, man lærer, hvad man gør rigtigt, og du ved, man finder ud af, hvilket menneske man er igennem hele sin opvækst. Ikke? Mm. Så helt klart, jeg synes, at ens opvækst, det har noget at gøre med, hvem man bliver til. Absolut. Og hvad så, hvis du ikke bokser i dag, Patrick? Hvad vil du så lave? Så havde jeg ikke siddet her lige nu i hvert fald, så havde det bedre været sådan der. Ej, så ved jeg ikke, hvad jeg har lavet. Jeg kan kun et liv. Bokset hele mit liv, har aldrig haft et arbejde. Så du ved, jeg har bare bokset, ikke? Ja. Har du en hobby ved siden af? Jeg elsker mine hunde. Okay. Du ved, det må sgu være min store hobby. Absolut. Ja, fedt. Tal hundemand. Hvad med FIFA, Counter-Strike der, eller? Nej. Jeg spiller lidt Counter-Strike engang med min brødre, ikke? Men, selvfølgelig. Du sagde i et interview med Otze.dk, var det, at du så Mike Tyson som hvad skal man sige, dit idol. Ja. Hvorfor det? Fordi at grunden til, at jeg godt kan lide Mike Tyson, det er fordi, at manden, han kommer fra ingenting, og han fik alt. Og du ved, det er ligesom det, man sætter sig selv ind i, og så ser man sig selv, man har intet, og nu vil man have det hele. Præcis. Og du ved, det er ligesom sådan en trækkraft, jeg har ind i mig, som du ved, jeg vil have mere. Jeg kan aldrig få nok. Mm. Og du ved, det er derfor, jeg godt kan lide at bokse, fordi jo mere du presser dig selv, jo mere kan du kan vise, og du kan gøre, ikke? Så det er fedt. Så hvad så? Det er klart, man skal presse sig selv. Hvis vi kigger på Rusland, kampen mod Dmitrij Shudinov, tror jeg, udtalerne. Den tabte du. Hvordan kom du tilbage fra den, og hvordan brugte du det til at kunne skubbe dig selv højere op og komme ud? Som alle boksere nok ved, så det er bare sådan, du ved, når man bokser, så det er ikke ligesom at tabe en kamp i fodbold, hvor du kan sidde med vennerne, og du bare sidder og tænker, fuck, vi spiller virkelig dårligt, dreng. Her, der sidder du kun inde i hovedet på dig selv, og banker dig selv i stykker over, hvad fanden er det, man laver? Og det gjorde jeg også, og jeg røg lige ned sådan der, rimelig langt ned med nakken, hvor efter den der kamp, du ved, jeg vidste, jeg godt kunne have vundet over ham, og optakten var så dårlig til den kamp, hvor jeg i virkeligheden bare skulle have sagt nej, i stedet for at tage kampen, så skulle jeg bare have sagt, glem det, jeg tager den på et andet tidspunkt. Men du ved, man var så stædig med, nu har du fandme været det her igennem, nu gør du det bare. Så det gjorde jeg, og det gik ikke så godt. Så da jeg kom hjem der, jeg fik tæv af alle aviser og det ene eller andet, og jeg sad bare ikke og kæmpe mig væk, jeg lukkede dørene, trækte patienten ned og bare sad inde i min hule. Så lige pludselig en dag, så vendte det sig igen, du ved, jeg havde været nede og træne et par gange, og det var ikke særlig sjovt, og det hele, det var stadig bare lort. Så lige pludselig en dag, bang, så var ligesom om, så var den der igen. Så kunne jeg mærke gnisten ind i den der varme følelse, man får, når man træner. Og du ved, det var fedt, fordi så kunne jeg mærke, at nu har jeg lyst til det igen. Så det var på en måde, var det lidt et wake-up call. Og det var ikke særlig fedt at tabe, men det var måske meget godt lige for psyken lidt, og lige mærke, okay, det er sådan her, det er at tabe. Så det vil jeg aldrig prøve igen, så nu kører vi kun én vej. And that's all the way up, right? Yeah. Men det er også det, tester jo en. Altså det tester en at tabe. Det gør lige den situation, som du selv sagde, hvor man er næsten ved at give op. Ja. Ikke hvor man siger, at jeg gider ikke det her mere, men det kræver virkelig en psykisk styrke at kunne, at kunne gøre det. Det gjorde det også der, fordi så sad jeg derinde, så tager jeg bare, alle synes bare, at jeg boksede helvede til. Alle synes bare, at jeg var lort, og alle synes bare, at det hele var, det var langt ude. Så jeg også bare, okay, kan jeg virkelig ikke finde ud af at bokse? Men så kom jeg bare i tanke om, jeg havde 67 amatørkampe, og jeg tabte 4 af dem. Og jeg tænkte på, hvad har jeg ikke vundet? Og du ved, jeg har mødt nogle stærke boksere, jeg har mødt nummer et i verden, eller nummer et eller to i verden, som jeg vandt over som amatør. Og du ved, jeg har mødt en masse professionelle boksere, som også i virkeligheden var rigtig stærke, som jeg kun har vundet over. Så jeg ved, hvad jeg kan, og jeg ved, at hvis jeg får chancen i dag, så bliver jeg også verdensmester. Så det var, det er sådan en pep talk til mig selv. Absolut. Sådan det skal være. Og hvordan, nu er der de her kampe, jeg kunne ikke undgå at læse, der var noget med Mikkel Kessler. Ja. Er du fuldt opsat på det?
Er du klar til den kamp? Jeg er mere end klar. Mm. Som også med ro, det er også, altså, så du ved, nu er jeg klar til at vise, hvad du kan. Hvad jeg kan, ikke? Og nu, det er nu det for mig, det sker, det hele. Så jeg er mere end klar. It's your time to shine, my man. All right. Så det at give op, nu har vi lige talt om det, det lyder næsten ikke som om, det er en mulighed, at du kun bokset i største del af dit liv. Det at give op, er det en mulighed overhovedet for dig? Står du nogle gange i situationen, hvor du siger, det gider jeg simpelthen ikke, jeg bliver til at gøre? Altså, efter jeg har bokset i Rusland, der sad jeg virkelig med at larme med den der tanke om, fuck, man. Ja. Fuck det her. Hvad fanden er det for et liv? Man skal ind og have smadret hver dag for at håbe på, om en dag man griber den gyldne tråd, ikke? Du ved, jeg havde også sådan her, da jeg skulle møde Rudi, der sagde jeg også til aviserne, prøv at høre, hvis den gamle mand, han kan vinde over mig, så kan jeg ikke noget. Mm-hmm. Så derfor, hvis han vinder, så stopper jeg. Mm. Så det var fint nok, fordi så satte jeg mig selv på en prøve, og jeg fik vist, at selvom det kan godt være, at han har været en af de bedste i Danmark, så er han altså ikke en skid i forhold til mig. Mm. Hvis man kan sige det sådan, det er, ikke? Helt klart. Hvordan alle succesfulde folk har oftest et eller andet til fælles. Nødvendigvis ikke den samme ting, men oftest der er en eller anden gennemslagskraft, som bare slår igennem. Hvad vil du sige der, hvis du kigger på alle succesfulde folk generelt? De tror på sig selv. Mm. Og selv i hård modgang, så bliver de ved med at tro på sig selv. Mm. Og det er også sådan, det skal være. Fordi hvis du ikke tror på dig selv, men hvordan skal jeg så tro på dig? Altså, så kan det jo næsten være lige meget, ikke? Mm. Mm. Når der opstår problemer, eller lad os kalde det udfordringer, i hverdagen, etc., hvad gør du for at komme igennem dem? Altså, jeg har det sådan der, at alle problemer har, eller hvordan siger man, alle problemer har hver sin løsning. Mm. Så man, hvis nu problemet er det ene, så bliver man nødt til at tænke på, ligesom du ved, der er nogle valgmuligheder rundt om det problem, som du kan tage, som du kan så løse dem, ikke? Hvor det er bare sådan, jeg tænker det. Selvfølgelig. Hvis du har en foran dig, der er ved at give op, vi gør nogen, du kender, etc. Hvad plejer du at sige til dem? Hvis der er noget, man virkelig gerne vil, det kan være boksning, det kunne være dig, da du var i 10 år, du var ved at give op, hvad ville du så have sagt til dig selv, hvis du havde muligheden for at se noget? Hvis jeg møder nogen, der er ved at give op, så siger jeg ved med at sige til folk, det vigtigste og det bedste, du kan gøre for dig selv, det er, at du kan skære alle dem, der hater dig rundt om dig, af. Og så skal du bare i virkeligheden tro på dig selv. Mm. Fordi at, der er altså ikke nogen, der er bedre end dig, fordi du gør dig selv til, hvad du er. Mm. Så det vil jeg nogle gange sige. Det lyder lidt som om, du har en indre dialog med dig selv. Ja. Det har vi alle sammen. Ja, Hvordan lyder din indre dialog med dig selv? Men der siger bare, at for eksempel ligesom op til kampene, der kan jeg sagtens finde på at bare sidde. Sådan lige lukke øjnene, og så bare sidde i 5 minutter og bare sige, ja, du er den bedste, du er den bedste. Ind i hovedet, ikke? Bare sige, du er den bedste, du er nummer 1, du er nummer 1. Mm. Hele tiden til en selv. Fordi til sidst, så kan du mærke, at den der varme følelse kommer ind i kroppen, og så ved du, du er nummer 1. Mm. Ja, egentlig. Okay. Ja. Hvad visualiserer du dig resultaterne? Så den, når du bokser derinde og alle de her ting, ser du så, hvordan du laver en knockout eller alle de her ting? Ja, det gør jeg faktisk, og nu, jeg prøver også for det meste sådan at forudsige, eller når jeg nogle gange, så lurer jeg modstanderne af, så kan jeg se, at nu hvis jeg slår et jab, så gør han en bestemt bevægelse, løfter armen op eller et eller andet, og så kan jeg ligesom nærmest forudse, at næste gang jeg slår et jab, så kan jeg være klar med et nyt slag. Mm. Altså du ved, på den måde visualiserer jeg, hvad der sker, ikke? Så det er lige så meget inde i kampen. Der læser du virkelig meget, hvad du skal gøre. Ja, jeg læser rigtig meget inde i kampen. Fedt. Det er meget vigtigt træk. Jeg tror også, der er mange, de har en... Det ved jeg ikke, det kunne jeg forestille for mig selv i hvert fald. Du ved, at det kan også være svært at skulle tænke os, for du er der også, du får også nogle slag, når du er inde i ringen. Ikke? Jo, så det, men det er bare sådan, så du ved, efter så mange år i ringen, så skal man kunne det. Ja. Du ved, ligesom i fodbold, du ved, der skal du, hvis du angriber, så skal du kunne score mål efter så mange år på banen, ikke? Ja. Altså her, der skal du bare være klar over, at der er altså en, der vil smadre dig over foran dig, så du må ikke stresse over det. Og det kan godt være, at du bliver ramt en gang imellem, men du må stadig ikke stresse, fordi lige pludselig, så kommer din chance, og så rammer du. Mm. Perfekt. Så ingen stress. Og med chancer og ramme og alle de her ting, hvordan vil du relatere boksning til livet i sig selv? Altså, livet kan sagtens sætte ind på mange prøver, og der kan være gode dage, ligesom der kan være gode modstandere.
Nej, eller du ved, dårlige modstandere, så kan det være dårlige dage, ligesom der er gode modstandere. Ikke? Du ved, ligesom, der er nogle dage, hvor du får tæv, der er nogle dage, hvor du giver tæv. Og så, du ved, forhåbentlig på et eller andet tidspunkt belønner det sig. Du skal tage en chance, lige og det er længere, du har muligheden. Very nice. Nu talte vi om Mike Tyson før. Hvad med the greatest Muhammad Ali? Hvad synes du om ham? Han var før min tid, hvor Mike Tyson, han var mere min tid, ikke? Men vi har vel alle sammen været fan af Muhammad Ali og Oscar De La Hoya og Mayweather, og du ved, alle de der navne der, det var min årgang, ikke? Absolut. Perfekt. Det var egentlig det, Patrick. Fedt. Det var dejligt. Tak for det. Selv tak. Appreciate it.